Fordi så simpelt er det selvfølgelig. Jeg glemte fuldstændig kultureliten. Og lad være med at sidde der og lade som om, at du slet ikke aner, hvad det er, jeg snakker om. For du ved lige så godt som jeg, hvordan den kreative klasse har lavet sig knippe i røven af kapitalen. Og det er altså sket lige siden, blandt andet hende der Hella, som sad i fjernsyn og reklamerede for den frie fagforening. Altså, skal vi have slaveriet tilbage igen, Hella? Og når hun ikke render rundt og forsvarer den fri adgang til stegt flæsk på Vejlegården, så tumler ham til Anders Breivik fra natteholdet rundt i en senedysen og prøver at sælge PFA-pensioner. Altså, lad os så håbe, at han snart har fået sig en ordentlig aftale med PFA, så han kan komme på pension rundt. Og programcheferne og public service-ansvarlige, hallo, altså, de går i de skal blive for det. Jeg oplever, at de går og graver en grav for os danskere for en kugkassen, ikke? Ja, så vi i fred, Danmark, der er kun to, der har stemt på dig. Bedemanden, og så hente en lille stakke pige på Herning sygehus, og sidder og ligger og venter på en ny nyre. Det er jo en fantastisk dokumentar, ikke? For hun er en af vejene, for hun er en af vejene. Ja, jeg mener så absolut, at den kreative klasse, de har sin del af skylden, når man selv skal analyseres frem til en startskuddet eller inspirationen til din gennemført ansvarsløse afgørelsebog. Nu skal du se, hvad jeg fandt. Jeg gik huset igennem, hvor ved du, hvad jeg fandt i skraldespanden? Prøv at se, hvad jeg fandt. Din bideskinne. Den kan du sgu da ikke undvære. Eller du er måske i fuld sving med at fuldstændig til endelig gøre hele din fortid. Du har måske også været en tur i Matas efter læskekald. Ja, det skulle jo efter sine tage mindre end et døgn at opleve en kvindekrop på min størrelse. Du skal være så hjertelig velkommen, Mogens. Jeg trænger i virkeligheden også til at mærke mig selv lidt bedre. Og opløsning, det er sgu i forvejen. Jeg har elsket hver en centimeter på din krop, Mogens. Og jeg mener virkelig centimeter. Se, hvad jeg også fandt. Christian Brød Thomsens oversættelse af Jungs Kærestebrev. Hvad har den bog gjort dig? Altså, tænk engang, det er så sindssygt interessant, ikke? Tænk engang, der skal gå 67 år, ikke? Så sidder der altså en meget klog mand nede i Hyskenstræde, ikke? Christian Brød Thomsen. Og han finder altså ud af, at Jungs kærestebrev i virkeligheden er skrevet til Jungs mor. Kærens mor! Dingelingeling, Mogens! Er det klok, der ringer, eller hvad? Jeg gav den, da du blev 40 år. Og nu er den bare ligget 15